Jeg hedder Linda Elvira. Alfons og jeg tager rundt i hele landet med fødselsdagsfest Alfons Åberg, som er en forestilling for de 3-5-årige. Hvem skal vi invitere? Det skal være Victor og Mille, siger Alfons. Fast og Fifi ler. Nej, I leger jo altid sammen. Nej, nej, nu skal vi holde en rigtig børnefødselsdag. Det er en dramatiseret oplæsning, hvor faster Fifi hun træder ud af historien en gang imellem og dramatiserer historien. Fik du en der, hva'? Altså, man kan godt lide til at gå i bad, eller bare lige vaske sig i ansigtet måske, før man kom. Hold da op, altså. Sådan! Vil du lige holde den her for mig, der er det? Nej, nej. Vi spiller på biblioteker, på teatre, kirker og også udenfor, når vejret tillader det. Hå? Nej? Er den god? Nej! Nej! Ej! Hvor mange bønner tror I, der er i glasset? Lad mig høre. Ja. 100, der var enighed her. Også et godt bud. Tror I, der er 357 bønner i glasset? Ja. Det er der ikke. Der er 356. Undskyld, det var tarveligt. Det er på forespørgsel, at vi spiller forestillingen, så ring eller skriv, så finder vi på en dato, der passer. Fødselsdagsfest, det er altså bare spændende. Er du tilfreds med din fødselsdagsfest i går? Tusind tak, faster Fifi. Lagkagerne var smadder gode, og det var godt, du lavede så mange. For nu er der nok til min helt egen fødselsdagsfest. Ja, se en gang. Vi glæder os rigtig meget til at se jer derude. Ikke? Jo, det gør vi.